Fysik 6.2. Det aflæses her, at strømmen, der løber igennem, er lig med 0,45 A. Herefter måles spændingsforskellen i kredsløbet ved hjælp af den her voltmeter. Spænding i kredsløbet er lig med U lig med 9 V. Da spændingsfaldet over det serieforbundne komponenter er lig med summen af spændingsfaldet over hvert enkelt komponent forventes, at spændingsfaldet over begge modstande, resistoren og pæren, sammen giver 9 volt. Dette undersøges. Og det er rigtigt, det giver sammen 9 volt. Det kan her observeres, at spændingsfaldet over resistoren er Y lig med 4,5 her. Og spændingsfaldet over pæren er det samme. Derved er det samlede spændingsfald 9V. For at beregne modstanden kan Ohms lov på følgende form benyttes. Y lig med R gange 1. Og først så isolerer resistansen. R lig med Y over I. Jeg viser det lige hurtigt. Da spændingsfaldet ved pæren var givet ved U lig med 4,5 V, og strømstyrken er givet i systemet var givet ved I lig med 0,45 A, kan det indsættes sådan her. Derved er modstanden i pæren givet ved R lig med 10 ohm. For at beregne effekten i pæren kan den følgende effektform bruges. P lig med Y gange I. Indsætter spændingsfaldet og strømstyrken. Og så har jeg så regnet ud, at der vil give P lig med 2,025 watt.